Hvor er den? Fløj den væk? Okay, jeg stiller lige op sådan. Eller sådan. Ja, det er fint. Du siger bare, at jeg ved, om den virker. Kan vide, om den virker? Har du overhovedet skudt endnu? Prøv lige at skyde en gang til. Så kan jeg vide, om den virker. Kan vide, om den virker? God. Okay, fint. Nå ja, jeg har en idé sådan, fuck, eller sådan, og så løber du. Og så løber du. Ja. Og så har du bare skudt mig, fordi jeg var han der troldmanden, der var ude og gå tur. Bare lad som om du skyder, ja. Nej, Sebastian! Kan jeg vide, om det virker?